Vi prøver i det her projekt, som vi kalder Literum, at få læring og IT og rum til at mødes. Og det gør vi med børn som medskabere. Det vi tror på, at vi kan gøre jeres hverdag en lille smule bedre ved, det er ved at prøve at se på, hvordan at vi kan tænke sådan, at skolen ikke bare er sådan en nederen sted, som nogen af jer sagde, eller et kedeligt sted, men et sted, hvor alle mulige former for viden kan være, inklusive alle dem, som I har derhjemme. Og det vil vi prøve at undersøge i dag. Men kan I huske sidste gang, der sagde jeg, at der var noget med, at der var nogen, der var eksperter? Kan I huske det? Det er jer, der er eksperterne i dag. Hvordan bliver man god i skolen? Viser den her. Nej, viser den her. Princippet bag Narifyer, det er, at vi vil lave en infrastruktur, hvor man kan dele uformel viden, og vi vil gerne lægge os et sted mellem Facebook, som er det her sociale fritids, og en traditionel skoleundervisning. Vi har en hvad skal man sige, introvert, intensiv tænkeboks, hvor man kan arbejde med Narifyer med det device, som hører til, og det kan så hvad skal man sige, afspejles på ekstra måder derinde. Hvis vi tager den samme boks og gør den til et produktionssted i forhold til live feed, kamera direkte på, live, altså ligesom I har et radiostudie herude, så er det i virkeligheden en sendeboks. Hvad er Narifyer? Narifyer er en hjemmeside, hvor elever kan dele deres viden om forskellige emner og skrive kommentarer på hinandens emner, hvis de ved noget om emnet. Man kan også lægge billeder og videoer ud, så folk kan se, hvad de andre tænker. Videoerne kan man optage i videoboksen på trappen og se dem på skærmen. Princippet er jo, at det er en platform, hvor man deler viden, og de har alle sammen installeret den app, så de har fuldstændig styr på at få lagt det op i Narifyer. Så det fungerer rigtig, rigtig godt at bruge elevernes egne telefoner og tablets i undervisningen. Sådan at man kan lave et forløb, og så kan man samle alt det, eleverne har lavet et sted. Og installationen er en rigtig god mulighed for at differentiere, for at eleverne kan vælge den præsentationsmåde, som de foretrækker.